På en kold dag i Aalborg måtte man hoppe lidt for at holde varmen. Og så var der jo overskud til at give kronprinsesse Mary og kronprins Frederik en varm velkomst ved Museum Kunsten. De royale æresgæster fik en særlig sød modtagelse af blomsterpigen Amanda på 10 år. Frederik og Mary var begejstrede for den meget grænsesøgende kunst, de oplevede på museet. Den brasilianske kunstner Ernesto Netos værk, der er formet som en hæklet hule, var et hit hos de kongelige. Museumsdirektør Gitte Ørskov var en kyndig guide på rundvisningen, som bød på kunst af Michelangelo Pistoletto og af danske Kurt Trampedach, hvis særudstilling Møder i mørket var noget helt særligt. Efter en spændende oplevelse på kunsten, kørte Mary og Frederik videre til kronprinsparets prisershowet i Musikkens Hus i Aalborg. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.